Vi står her ved effektestævne i Løvemanghallen i Nørresundby. Hej. Hej. Og hvad hedder du? Marie. Og hvordan gik din kamp? Ikke så godt. Betyder det, du tabte? Ja. Okay. Hvor mange kampe fægter man til sådan en stævne? Det kommer an på, hvor mange mennesker der er, som man kan fægte med. Okay. Hvor mange har du? Hvor mange skal du fægte i dag? Jeg tror, jeg vil gætte på en 11 stykker. Okay. Og hvor lang tid tager det sådan? Det kan tage meget lang tid, og det kan også tage kort tid. Okay. Og hvad er det egentlig fægtning, det sådan går ud på? Det er ramme. Det er ramme. Okay. Ja. Og giver det så stød, når du bliver ramt? Ja, på en måde, men så nej, ikke så. Okay, så det gør ikke ondt? Nej. Okay. Hvor lang tid har du gået til det? I cirka et halvt år. Og hvordan startede du? Hvordan kan det være, at du kom på det? Det var fordi, jeg læste nogle bøger og så nogle film om fægtning. Ja. Okay. Og er der forskellige niveauer, når man fægter? Ja, der er sådan minorer, og så er der pusling, og så er der dreng, pige, og så er der kadet. Og hvad tre fægter du i? Jeg fægter af dreng, pige. Okay. Okay, hvad så med udstyret? Skal man selv betale og købe det? Ja, man kan låne af klubben også til at starte med, men det er også rimeligt. Det koster penge, men det sikrer os meget godt. Okay, har man meget tøj på, når man fægter? Ja, det er rigtig varmt. Okay, og hvad med den vest, du har på? Det er en elvest. Det gør sådan, at når personen rammer, og så er der en ledning til, så kan man se, om man får point. Okay, på den måde, ja. Og hvad så? Skal man have sit eget tøj? Nej, det skal man ikke. Heller ikke, når man har gået der i lang tid? Nej, det skal man heller ikke. Okay. Hvis man ikke er klar til klubben, så er det godt nok. Okay. Jeg hedder Sara Schytkær, og jeg er 13 år gammel. Hvad koster det at gå til fægtning? Altså, det koster ikke andet end, at der er sådan meget lille klubgebyr hver måned, og så kan du låne udstyr til at starte med. Altså, så senere, jo mere du fægter, så skal du købe en del udstyr. Det koster selvfølgelig lidt, men altså, når man kan lide at fægte, så gør det ikke noget, at det koster noget. Hvor gammel skal man være for at gå til fægtning? Altså, i vores klub skal man være 8 år, men man kan være helt ned til 5 år i andre klubber. Altså, det er din i forskellige aldersgrupper, hvem man fægter med, hvor at de små fægter mod dem på deres alder, og så lidt større fægter med dem på deres alder osv. Hvor tidligt startede du med fægt? Jeg startede fra et år siden med fægt, og der var der både nogle meget små i klubben og også nogle større. Men altså, man kan jo starte med fægt, hvor gammel man er. Hvad hedder den her klub, du går i? Den hedder Aalborg Fægteklub, forkortet AAF. You know what? We only got one life. I use this life. I make the right decisions.
I started out at 18, it's never too late. It doesn't matter what they tell me, I let them hate. They walk around with the heels down, they don't even try to reach out for the sky, they don't believe that they can fly. I told you this before, stop living the lie, yeah. This is my fifth song, yeah. And I'm getting stronger, just open my eyes now to see longer. They told me this, they told me that. All I can hear is just crap. One life, that's all you got. It's your time to shine, you're in the spot. Nothing can stop you, family will love you. Just grab the chance and they'll help you. It doesn't matter if you fall a few times. Hej. Hej. Hvor gammel er du? Jeg er 10. Hvad hedder du? Lukas. Hvordan gik din kamp? Den gik fint, jeg vandt. Det var rigtig godt. Hvor lang tid har du gået til fægtning? 2-3 år. Hvorfor har du lige præcis valgt det? Jeg synes, det var sjovt. Første gang, jeg prøvede, det var i sommerferien. Vi skulle fægte med kår, men så valgte jeg så at fægte med forret, og det er meget sjovt. Ja. Hvad skal man have på af tøj for at beskytte sig? Man skal have sådan en hvid vest her på, og så skal man have handsk på at beskytte hænderne. Kun den her, fordi det er den, man fægter med, og det er den, der er vigtigst. Og så skal man så have bukser på for at beskytte benene, og det er det, man bruger mest. Og så det elvest, den skal man på, for at så kan modstanderen få point ind på sig. Og jamen, det er for at beskytte øjens hoved, så man ikke mister et øje eller to. Når du bliver ramt, kan du så godt mærke det? Ja, det går an på, hvor det er hen og hvor hårdt man stikker. Hvis der er oppe i hjelmen her, så kan man bare lige mærke sådan en ordentlig tryk oppe ved hjelmen. Og så hvis det er her omkring, og der er nogen, der stikker hårdt, så kan man godt mærke det. Okay, tusind tak. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Natalia Kuchavski. Og hvor gammel er du? Jeg er 13 år. Og hvordan gik din kamp? Den gik fint og godt. Det var godt vandt, du? Ja. Okay, hvor lang tid har du gået til fægtning? Jeg har gået til fægtning i 6 år. Har du været med til nogle specielle mesterskaber? Ja, Danmarks mesterskab. Og der vandt jeg. Ej, hvor godt. Jeg er det sted, hvor du kender mig bedst. Jeg er fra Aalborg, det der, hvor hver dag er en test. Jeg bliver til, mine ben giver op, og når jeg er her... Hvorfor skal unge gå til fægtning? Det er fordi det er rigtig sjovt, og det giver en god motion. Det giver både motion, og det giver en hel masse i forhold til taktik, og også i forhold til det mentale. Det er sådan, ja, det er rigtig sjovt og spændende. Hvor lang tid skal man gå til fægtning, hvis man sådan vil være rigtig god? Og hvis man skal være rigtig god, så man skal klare sig til World Cup eller VM eller sådan noget, så tager det i hvert fald 10-15 år. Så det tager rigtig lang tid. Hvor tit er der stævner? Jamen, man kan næsten komme til stævne hver anden weekend, hvis man ønsker det. Så de her træningsstævner, som vi har til i dag, det er en gang om måneden. Er der også stævner i udlandet? Ja, der er mange. Vi har for forrige weekend, der havde vi fem fægter med i Bad Segeberg, som ligger ved Hamburg. Ja, men hvis du har lyst til at fægte og er mellem 10 og 19 år, 20 år, så kom ud på Vesterkade Skole om mandagen kl. 7. Så kan du låne alt udstyr, og det koster ca. 70-100 kroner om måneden, alt efter hvor gammel du er. Og du har mulighed for at træne 2 gange om ugen. Og vi har trænere på også 2 gange om ugen.